Hvor får jeg det fra? Breakdance kombineret med line dance. Smadret god idé. Der var også ting ude ved Funny Boots line dance træning, der ikke gik så godt. Og det skal vi se nu. Nogle af dem, som trænede derude, var ikke helt flinke ved mig. Det var nemlig sådan, at jeg havde taget en pistol i pistolbæltet, og den ville jeg selvfølgelig lave lidt sjov med, plus at jeg havde taget flotte læderchaps bukser på. Men det var noget med, at jeg havde sat den lidt forkert. Lad os kigge, hvordan det gik hos Elo og Funny Boots line dance holdet. Hæl og frem og bagud på højre, til venstre, samt til og frem på venstre. Ja, bare lige binde snapper. Ja, skal vi prøve igen? Ja. Så holder man en pause og klapper. Det er ved at falde ned. Er det ikke rigtigt? Ja, kan du holde, mens jeg danser, så vil det være nemmere måske. De er ikke sat helt ordentligt på, de her Elo. Nå, de sidder helt nede med armene på mig. Det er jo ikke sådan, de skal sidde. Chaps. Ja, men de sidder også forkert, gør de ikke det? Hvordan? Hvordan skal de sidde? Fordi de sidder simpelthen helt forkert. Nå. Omvendt. Måske skulle jeg tage dem af, fordi det er altså meget varmt at danse i. Du skal sidde baglæns på hesten. Det er ikke så godt, når jeg ikke engang kan finde ud af at sætte chapsene på, kan man sige. Og komme herud, og så... Når I er ude og er I sådan til turneringer, hvor I også har sådan noget på her? Nej. Så man kan godt lave line dance uden at være... Heller ikke? Ja, kan du ikke lige løse dem op en gang? Ja. Nej, vi prøver lige at få de her chaps af. Det er en lille smule for varmt at danse med. Og de fleste af dem på det her line dance hold fortæller mig faktisk, at når man er til turnering, eller man er ude og danse optræden, så har man ikke engang cowboytøj på. Så så kan jeg tage dem af. Ja, det kan jeg nok godt. Hvis du gider måske lige at hive, hvis jeg hiver op her. Og du kan godt mærke på min læg, at jeg har trænet en lille smule i sådan noget fitness.dk. Så kan du mærke. Du må lige mærke der, hvis det er. Ja. Kan du mærke det? Ja. Nej, jeg tror, jeg skal til at tage mine bukser omvendt på også. Så får jeg hjælp. Han har altid en sjov kommentar i herude. Nu bliver det bedre, tror jeg. Tak for hjælpen. Nu bliver det Crazy Foot Mambo. Hvad? Ja. Crazy Foot Mambo? Crazy Foot Mambo. Okay. Det er så ikke country. Hvis man har lyst til det, kan man også følge mig. Nogle gange kan det godt være, at jeg kommer til at lave lidt anderledes ting, så må man godt følge med mig også, hvis det er. Ja. Det bliver en kombination af breakdance. Ja. Men jeg prøver. Ja, du prøver. Men hvis vi bliver for frække, så har jeg den her med. Fem, 6, 7, 8, mambo step. Og lock step, lock step, og step, turn step, rock og kryds over. Der er en kvart og en halv. Lock step, rumba-box. Til venstre kryds hold, til venstre spark og til højre. Kryds bag og en kvart. Step, turn step, lock step, lock step, og lock step, step. Mambo. Kør igen. Turtle. Og lock step. Crouching tiger, crouching tiger. Og rocke. Crouch. Ned. Crouch. Der er en kvart og en halv. Fire. Vi fire. Ja. Så kører vi. Los Angeles style breakdance. Frank, breakdance. Ja, Los Angeles style nu. Okay, med? Ja. Ikke vende rundt så meget. Flot. Lidt variationer var der måske? Jeg tror, jeg takker af her. Jeg forsøgte at få folk med på en ny kombinationsdans. Breakdance, line dance, det fungerede ikke. Så vi siger tak så og gå for hjælpen, ikke? Vi siger tak nu, Elo. Jamen, selv tak. For det første kan jeg ikke følge med, og der er ikke nogen, der hoppede med på min breakdance, line dance. Nej, så jeg vil bare sige tak, fordi vi måtte komme og forstyrre.
Måske kan jeg lige vise den sidste gang. En ting, som måske vi kunne overveje, om vi kunne få med ind. Jeg prøvede den et par gange, da vi dansede. Ja. Turtle. Turtle. Ja. Nu har jeg alle mulige navn. En turtle, det er, hvor man går ned på skjoldet og spinner. Ja. Det er breakdance, så når I fx har lavet en et sachet, hop, et sachet turtle spin. Ja. Ja, Er det noget, I kan overveje? Ja, altså, det kan være, vi må have fat i en koreograf, der kan lave sådan en dans. Eller ja, du kan jo selv lave en. Ja, var der noget, man kunne kombinere måske, eller? Nej. Ja, det er måske noget mere hip-hop-dans. Ja, det tror jeg, det er. Der var også Crouching Tiger, som jeg forsøgte at få den flotte pige foran til at hjælpe mig med, men det var svært. Hvor man lige går ud, Crouching Tiger. Kommer lige ud. Crouching, crouching, crouching. Tusind tak for hjælpen. Jeg tager mine chaps med, og så have en fortsat god aften. Tak for det, Ino.